have en løjse, så er idioten og kraftedeme igen. Ja, nu plejer jeg ikke normalt at skøre mig i reaktionsvideoer. Men der kommer så noget, der lidt lugter af det, fordi Johnny Gade så jeg en video med. Ikke om det er en, jeg kan ikke huske, om det er en friske, der er en gammel en. Men der håndterede han jo begrebet med unboxing med Twitch-varer. Og når man unboxede med Twitch-varer, så anså han det som skrald-content. Det offender mig sgu lidt, Johnny Gade. Det gør jeg sgu godt nok, fordi at selvom det skulle være skrald, så kan YouTuber jo også sagtens fremstille skrald som godt content. Det kan jeg sagtens. Det kommer an på den måde, som YouTuberen fremstiller det skrald på. Jeg er sikker på, at en YouTuber sagtens kan lave en god video på at unbox en dåse med lort eksempelvis, og få det til at virke som god content. Bare sådan for lige at trække lidt langt ud. Kan man sagtens. Og wish, det er godt nok skrald. Men fordi at en produkt er skrald, så betyder det ikke, at det er skrald-content nødvendigvis. Det kan sagtens formidles på en måde, som det kommer til at fremstå som god content. Men det er alt en vurdering, en smagssag, smag og behag, og hvad man er til. Og bevares du ikke til Wish unboxing? Det accepterer jeg, men jeg synes også, du er rigtig meget godt content. Det skal du have. Skud ud til dig, selvom at jeg lige vil påpege det her en gang her. Men hvorfor skulle du tage dig af, hvad jeg siger? Jeg er bare en lille YouTuber, ubetydelig lille bitte filippins, som jeg bare lige skyder væk. Eller gør du det? Må vi så lige... Jeg kunne godt tænke mig, at der kom en reaktion, men det gør jeg da sgu nok ikke. Hvorfor skulle du i det hele taget bruge tid på mig? På at kommentere en reaktionsvideo fra mig af, på en video, som du har lavet omkring det syn på Wish og dem, der laver videoer med Wish og unboxing og med Wish var. Ja, det er jo det. Men I kan for øvrigt se mig på twitch.tv/lagerfrom.dk, og jeg er også at finde på Twitter og TikTok, og naturligvis også her på YouTube, for ellers har I nok ikke set den video. Men indtil da, happy streaming, og husk for alt i verden, giv den en like, og subscribe, og husk at nyde dagen i dag, for man ved aldrig, om man har dagen i morgen. For i morgen kommer der en dag. Hej hej.